Bye-bye. Efter pausen skal vi se, om boligdrømme og budget kan forenes i drømmeboliger. Bagefter ser Kevin MacLeod på et tidligere byggeprojekt i sæsonafslutningen på Grand Design Revisited. Og senere venter aftenens runde af Cupcake-kampen 21.05. Programmet præsenteres af 25.000 kroners lån fra DER til det, du lige mangler. Der er cirka 100 rigtige Eurospar-købmænd i hele Danmark. Og det fortsætter med små priser og store præmier. For eksempel ribeye steak, 2 styk, 500 gram, 100 kroner. Eller Rokkalongvin, 3 flasker, 125 kroner. Husk, alle tilbudene gælder kun i Eurospar. Deltag i vores store skrabelodskonkurrence og vind masser af fantastiske præmier. Se alle tilbud og find den Eurospar, der ligger tættest på dig på euro-spar.dk. Mere fødselsdag. Bissell flydende eller smørbar 9 kroner. Staff Holberg flere varianter 19 kroner. Karolines Rede pizza topping 5 kroner. Pepsi Faxa eller Nicoline flere varianter 9 kroner. Tilbudene gælder kun fra torsdag til lørdag. Tjek de mange fødselsdagstilbud i den nye Rema 1000 avis. Det er meget mere discount. Han fik knust sin sjæl. Frunch er blevet stærkere. Nu bliver drømmen til virkelighed. Vias Unboxing præsenterer The Rematch. WM-kampen Frunch Kessler 2. Ring nu. Når de træder ind i ringen, kommer handskerne. Helt af. Det er verdens sødeste knockout. Junior Masterchef Australien. Nyt afsnit onsdag kl. 20 på TV3 Puls. Since I was 9 years old, I've wanted to be the next American Idol. Scenen, hvor drømme bliver skabt. I believe in you. Knust. Og opfyldt. I loved it. You are born to sing. That is an artist. Yeah. Jagten på den næste superstjerne er i gang. I am obsessed. Obsessed with you. Baby, I could say the same thing. American Idol sæsonpremiere mandag kl. 21 på TV3 Puls. Når det værste er sket. Og alt er tabt. The day I lost my son was the worst day of my life. Bryder de barriere. I'm never gonna be happy again. Genopbygger liv. Let's build him a new home. Og genopretter håb. So much love in a community, anything is possible. Ekstrem hjemmeservice mandag til torsdag kl. 22 på TV3 Puls. Bedstefars hus har været til salg i 6 måneder, og familien er presset over ikke at kunne få solgt huset. Indretningsekspert Lise Lermand og tømreren Ulrik Foss har 2 dage til at forvandle boligen. Hjælp, mit hus skal sælges. Premiere mandag kl. 20 på TV3 og via Play.dk. Programmet præsenteres af Botex, gardiner og boligtekstiler. Hjem til dig. Drømmer du om et liv i luksus og solskin med møbler designet, så din sofa matcher din Ferrari, så glæd dig til kl. 20 næste tirsdag, når vi har premiere på Liebhaveri i Spanien. Lige nu, drømmeboliger.